Vil du se, hvad der er inde i mors mave? Nej. Hvad tror du, det er? Nej. Nej. Det er en anden lille baby. Mm. Det er fordi mor har en baby inde i maven. No. Ja. Den er ikke så stor endnu, så mors mave er ikke så stor endnu. Jamen, hvad hedder den? Det skal vi jo finde ud af, hvad den skal hedde. Det er meget. Hvordan kan man Emil, få nej, ikke larm, vel? babyer? Vil du gerne have en til det, så får du det fra? Nå, ja. Emil, ikke larm, vel? Men hvordan gjorde du det? Emil, Altså, jeg ved altså ikke, hvordan man kan købe et barn. Ej, man kan heller ikke købe en far. Man kan lave en. Hvad? Mor og far har lavet den, ikke også? Nå. Og så når det bliver sommer, så får du en til lillebror eller lillesøster. Nu kommer Noah. Nu kommer Noah. hvad siger Emil? Og Emil skal være storebror. Emil har en lillebror eller en lillesøster. Også mig. Ja. Så bliver du storesøster ikke nok til. Kan I bruge Så får vi en træklemmen? lille bitte baby. Kan I bruge træklemmen? Hvad skal du? Kan I bruge træklemmen? Skal du bruge saks? Ja, så skal jeg her. Jeg kan det fra store protein. Ja. Min mor, Mm. jeg har allerede fundet ud af, at vi skal vide, hvad du her. Nu er det startet med. Isabella. Ja. Men det er ikke sikkert, det er en pige, skal. Vi ved ikke, om det er en pige eller en dreng endnu, vel? Ja, det må vi jo se. Men hvem er det? Jamen, det får vi først at se til sommer, men det er skal ikke også? For lige nu er den bare inde i mors mave. Og så kan man kun få sådan nogle billeder af den, ikke også? Er du far? Ja, det er Emil. Jeg kan ikke gætte det. Okay. Jeg kan ikke komme op. Så skal I komme og hjælpe dig? Ja. Okay. Så kommer jeg lige om Hvis lidt. det er en dreng, så skal den hedde David. Men hvis det er en pige, så skal den hedde Isabella. Nå, Den er vi lige det er også nogle flotte navne. Ja. rigtig fine navne, ikke også? Hvad gør han sakse? Okay, kom nu. Kom lige Det er lidt. sjovt. Hvad Okay, gør vores søster igen. Ja. Ja. Godt, skal